Hej, her vil jeg gennemgå, hvordan man kan lave indstillinger på denne her USB-stik med indbygget lydoptager. Det vil sige, hvordan man indstiller dato og tid, og hvordan man kan indstille lydkvaliteten. Så jeg starter med at sætte den i en USB-port på min computer. Og så går jeg over og kigger på computeren her. Der skulle den så gerne dukke op nu under denne PC. Det vil sige, det er det, jeg ser herovre til venstre, denne PC. Og så har jeg åbnet det område, der hedder enheder og drev. Og der finder jeg den så hernede, hvor den hedder MemoQ. Og der ligger så 2 mapper og et program. Og det er programmet her, jeg skal dobbeltklikke på for at starte det. Og så åbner denne her Date Time Config Creator. Og der kan jeg så for det første vælge optage kvalitet. Og hvis jeg fører musen hen over de 3 forskellige muligheder, så kan jeg se her, at denne her, det er den lineære højkvalitetsoptagelse. Den midterste, det er ultra høj kvalitet, og den nederste er høj kvalitet. Så jeg prøver at lade den stå på den ultra høje kvalitet. Herovre til højre, der kan jeg se det, der hedder SVOS level, og det er følsomheden for, hvornår den lydaktiverede optagelse skal gå i gang. Den lader jeg blive på 0, som er normalt. Hvis jeg sætter den op på plus 2, så står der, at den reagerer på meget lave lyde, og hvis jeg så nede på minus 2, så siger der meget høje lyde. Så altså der kan man altså indstille og ændre det. Til slut så skal jeg trykke på start hernede, for at danne en konfigurationsfil, som så også indeholder dato og tid, som jo er den tredje ting, man kan indstille med det her program. Og det, der så vil ske nu, hvis jeg lige prøver at opdatere visningen af billedet her, det gør jeg lige ved at trykke F5. Sådan, så er der kommet en fil nu, der hedder datetime.cfg, og den indeholder de informationer, som jeg lige har valgt inde i softwaren. Så det, jeg skal gøre for at komme videre herfra, det er at højreklikke, hvis jeg lige går tilbage til denne PC, og så højreklikker jeg på drevet her, som repræsenterer USB-stikken, og vælger skub ud. Og så siger Windows, hardwaren kan nu fjernes. Så derfor så vil jeg så tage den ud af computeren, og så vil jeg lægge mærke til nu, at dioden herinde, den begynder at blinke hurtigt rødt. Det er den færdig med nu. Og det er et tegn på, at den er i gang med at indlæse indstillingerne. Så det vil sige, at nu kan jeg prøve at starte optageren ved at flytte afbryderen over på en af de 2 positioner. Jeg sætter den lige over på den anden der. Det er kontinuerlig optagelse. Så lige nu, der står den altså til at skulle optage, så når lysdioden slukker her, så er optagelsen gået i gang. Så i øjeblikket optager stikken her de lyde, den kan høre, så jeg prøver at slukke for den nu, for så at sætte den tilbage til computeren for at tjekke, at dato og tid er korrekt på mine optagelser. Sådan. Så er vi tilbage på computeren, og her kan jeg så se mit drev igen. Jeg kan se, at konfigurationsfilen er væk, fordi den er jo blevet brugt. Og så kan jeg tjekke inde i Voice, at der ligger en lydoptagelse. Og jeg kan se på navnet her, der står 23.11.08, det vil sige den 8. i 11. 2023, det er rigtigt nok. Og klokken 15.32, det stemmer også fint, fordi i mellemtiden er klokken blevet 15.35. Og jeg kan også se herovre på ændringstidspunktet, eller ændringsdato, at det er det samme, som fremgår af filnavnet her. Så den har altså indstillet korrekt i forhold til dato og tid, og optagelsen her er blevet mærket korrekt med dato og tid. God fornøjelse.